kom og find mig. Hold nu kæft. Nej, hallo. Tag op, kat. Tag videre, der var rykket op. Så. Ja, det var godt. Hun har set min mobil. Kom op, kom op. Ej, du har taget min mobil. Ej, helt ærligt. Det var ikke mig! Hvem var det så? Ja, apropos hvem det var. Var det dig? Hvad? Ja, der fotograferer i mit sovepose. Nej. Hvem var det så? Det er altså ikke mig, der har sagt noget. Ja. Nej, tusind tak. Og jeg vidste ikke noget om det. Nej, du er slet ikke med til det, vel? Nej. Jeg skal nok holde et øje åbent i natten. Det beskylder du mig for. Altså klokken er 8. Lige til møde. Der er møde. Smut. Ja, ses. Ja, det er vores. Ja. Ses. Hæk, du slukker lige bålet, ikke? Ej, hallo! Jeg tror godt, du kan klare knuderne. Ses.